tror du sagtens. Jamen, jeg kører et eller andet sted i Oregon på vej mod noget, der hedder Steptoe Buttes, tror jeg. Jeg fortæller det rigtigt. Som er sådan nogle bløde bakker, grønne bløde bakker, som er vildt flotte. Ja, der er så 200 mil, lidt over 200 mil, så det tager lige et par timer og tre at køre. Ja. Men lad os se, at til morgen har jeg været ude ved Mount Hood. Og lavet et billede med en sø, som ikke blev helt så godt, men som det er jo. Til gengæld har jeg været et andet sted hen, som er et sted for en film. Men jeg vil ikke sige hvad. Så vil jeg lægge billedet op, og så kan jeg se, om I kan, om der er nogen af jer, der er filmkyndige nok til at gætte, hvad det er. Det er en super fed film, kan jeg sige. Men ja, jeg har jo ligesom så bare en køretur for at gå med jer, så sidder jeg og drikker. Kan I se det? Dr. Cucumber. Det er simpelthen agurksodavand. Den det smager faktisk okay. Lidt mærkeligt, lidt sød agurk. Og så er der brus i, så det er ikke bare en vrede agurk. Men ja. Mr. Cucumber. Han kan anbefales. Og så er der twist-off på. Jeg elsker twist-off. Ja, ja. Ja. Det var vel alt, hvad jeg sige. Kører lige lidt ind til siden her. Men altså, landskabet er jo rimelig flot. Det kan faktisk være, kan jeg måtte lige pause den her. Nå, jeg kunne bare godt pause den, men jeg kunne ligesom ikke rigtig vende kameraet op. Anyway, nu kommer der en lang tog, så nu vil jeg lave en video af det i stedet for. Vi ses du. Hej hej.